Der var engang 3 piger på Øse Efterskole. De syntes, de ville gå en lille tur. Det var rigtig, rigtig koldt. Det var hundehamrende koldt, og der var en stridvist vind fra nordvest, og det frøs 17 grader, og det knagede og bragede overalt. Så tog de deres overtøj på, og så gik de en tur. Og efter at have gået en 3-4 minutter, så kom de til Bollehuset, som er et gammelt spejderhus, som ligger et lille stykke fra skolen, lige i nærheden af en lille sø. Der stod de lidt og snakkede, og på en eller anden måde, så kom de til at diskutere, formentlig noget med drenge, tror jeg. I hvert fald så blev de rigtig, rigtig uvenner. Og når 3 piger er sammen og bliver uvenner, så er det altid 2 mod 1. Og hende det gik ud over. Hun blev så ked af det, at hun forlod Bollehuset. Og da det samtidig var blevet en lille bitte smule mørkt, så kunne hun ikke helt finde ud af, hvilken vej hun skulle gå. Så hun kom helt ned til søen, som var frosset til, men ikke så meget, at den kunne bære hende. Alligevel så prøvede hun at gå ud på søen. Og pludselig så knagede isen og slog kæmpe store revner og opslugte pigen. Hun faldt i, hun kæmpede for sit liv, men vandet var isnende koldt. Og nede i Mærkelgraven, som det i virkeligheden er, som er 18 meter dyb og bundløs, der siges det, at der bor et rigtig uhyre. Om det var det, der trak hende ned, eller om det var kulden, det ved vi ikke noget om, men i hvert fald forsvandt hun fra overfladen, og ingen har set hende siden. De 2 andre piger i Bollehuset, ja, de havde jo nu ikke nogen at diskutere med, så de glemte fuldstændig pigen, der var gået. Sådan er piger, når de har diskuteret drenge. Så de hankede op i deres ting, og så gik de tilbage til skolen og ind i varmen og hyggede sig og glemte alt om den 3. veninde. Nu siges det, at over ved Bollehuset, over ved Mærkelgraven, den bundløse Mærkelgrav, der spøger den 3. pige. Hver eneste gang, hvor frosten den knager i de gamle træer, så går hun igen. Så kommer hun op af et hul i isen. I evig søgen efter de 2 kammerater. I evig hævngærig søgen efter de 2 veninder. I shoot the lights out high till it's bright out. Oh, just another lonely night. Are you willing to sacrifice your life? Halløj! Så mig og Louise, vi har besluttet os for at lave en film om sådan omkring folk på Øse. Og det er lille aften, så er du klar? Ja. Okay, godt så. Og det her det er så vores gang. Og det er Maja. Jeg skal tisse. Okay. Hvorfor skriver du ikke til sådan noget? Og det er så den døde pedals dør. Det er så endnu en gang. Skide Jannik! Det er nu. Og en lille. Halløj. Halløj. Hej, det godt. Hej, Bjørk. Hej. Er du okay? Ja. Er du glad? Ja. Det var godt. Hvad har du lavet i dag? Jeg har været i køkken. Køkken er det ikke nede? Lidt, men det er fint nok. Jeg er lidt træt. Okay. Ja. Jo. Ja. Sabina gider altså ikke mere. Kom, vi går ned og finder Jan. Hej. Halløj. Halløj. Hej med dig. Hej. Hvad lytter du til? Hvad jeg lytter til? Hvad jeg lytter til? Det er fucking Usher. Eller vi lytter til, det er jo fucking vildt. Giv mig en håndtegn. Bitch. Hvad? Brother. Har du så blad? Ja, nej, jeg Nej, Sabina, det er der for noget, du går. Nej, det fik jeg sgu da også at vide. Ja. Hej. Jeg gider sgu da ikke bare give alle en chance, mand. Jeg skal sgu da ikke bare have hvem som helst.
Okay, der skete et eller andet på Øse. Jeg mener det virkelig, jeg er bange. Lyset, det er bare slukket lige Jeg lige dernede. Ind. Det er ikke for sjov. Ude på gangen. Lige pludselig, jeg står og fortæller. Lige pludselig slukker lyset. Nej, for lige. Tror du ikke bare... Det er fandme rigtigt, mand. Ej, slap af. Tror du ikke bare, at det var strøm, der gik eller sådan? Hvad hvis det ikke er? Jamen, det tror jeg nu bare, det er. Jeg tror så heller ikke, det er noget alvorligt. Jeg skal også i seng nu. Ja, okay. Ja. Ses i morgen, skat. Godnat, Nikolaj. Godnat. Jamen, godnat, Pia. Sov godt. Halløj, så er det så blevet aften på Øse, og vi sidder lige og snakker om det, der skete i går med, at lyset slukkede, og vi er ret skræmte. Jeg er i hvert fald rigtig, rigtig skræmt. Hvad med jer? Det er jeg i hvert fald også. Jeg har aldrig været så bange i mit liv før. Lyset, det slukkede bare, mit hjerte hamrede løs. Jeg forstår ikke, hvordan det kan ske. Er der noget, eller? Forstår det ikke. Jeg tror, der er noget. Altså, det tror jeg også. Lyset, det kan ikke slukke af sig selv. Det kan det simpelthen ikke. Og der var ikke nogen i den gang. Der var ikke noget. Så der er den her historie der med pigen, der døde nede ved søen. Hvad for en historie? Jeg har ikke hørt det. Nej. Det siges, at der var 3 piger nede for at ryge nede ved huset. Og så den ene af dem, hun går væk fra gruppen for lige at være sig selv og sådan noget. Og så viser det sig, at hun går ned til søen og falder i. Men de andre, de hører ikke noget. Fordi at de løber faktisk, fordi at de hører en lærer komme, og de vil ikke blive opdaget. Så de løber under men som at kigge efter den anden. Så hende pigen, der faldt i, hun druknede i søen. Og viser sig at hævne sig for de 2 piger, der er efterladt. Og det kan være hende, der hjemmesøger skolen. Er det rigtigt? Det er en rigtig historie. Fuck. Det er creepy. Jeg tror, det er den. Tror I, det er hende, der er tilbage på skolen for at finde dem, for at hævne sig? Hvorfor skulle det ikke være? Skal du med ned? Hvad nu? Det er gangtid. Ja, vi skal Nå ja, ned. det er gangtid. Ja. Godnat. Godnat. Godnat alle sammen. Okay, jeg har lige haft den mest vildeste drøm, og det var helt vildt. Jeg kan slet ikke komme over det. Hvad er der så? Jeg har lige haft den sygeste drøm nogensinde. Louisa! Louisa! Jeg har ikke noget sminke på. Hvad sker der? Prøv lige her. Jeg har lige haft den. Prøv, vi bliver nødt til at gå ned til Nikolaj. Vi bliver nødt til at gå ned til Nikolaj. Tag lyset, tag lyset. Vi skal ned til Nikolaj. Vi skal ned til Nikolaj lige nu. Fuck, der er mørkt. Nikolaj! Hej. Nikolaj, din fucking nar. Hvorfor tager du den trøje på? Undskyld, men det var Nikolaj. jeg skulle på toilettet, så jeg er lige vågnet, mand. Nikolaj, prøv lige at høre her. I nat i går, der har jeg haft den sygeste drøm nogensinde, og det handlede... Jeg gik i bad i går. Og så gik jeg ud igen, og så gik jeg hen i spejlet, og så var der sådan en lille... Så var der den døde pige. Hun var der! Den døde pige! Ej, det er fucking mærkeligt. Jeg drømte lige præcis det samme. Jeg er lige vågnet for det, mand. Hvad? Og på vej på toilettet. Ej, Nikolaj. er det seriøst? Ja, jeg forstår ikke det her. Det er fucking mærkeligt. Ej. Hvad gør vi? Jeg ved ikke. Det her, det er fucked up. Ej, så hende er den nye. Hende er den nye pige. En lille glente. Det var bare Et lille bær. old fashion. Altså, Må gå turen. hey Sabina, kom nu. Ikke film, kom nu. Vi venter altså på dig.
Okay. Hallo. Det der i går, det var simpelthen for uhyggeligt. Hvad sker der for det, mand? I kan da ikke have det samme drøm. Det er for mærkeligt, altså. Jeg forstår det ikke. Nikolaj, intet er tilfældigt. Sluk det nu, Sabina. Okay, jeg har en idé, hvordan vi kan finde ud af, hvis vi spiller ånd i glasset. Er I med på det? Det tør jeg ikke. Ej, Julie, det bliver sjovt. Der sker jo ikke noget. Vi skal finde ud af det her, Julie. Okay, vi gør det kun for jer. Godt, så bliver det i aften. I aften. Godt. Okay, der er én gældende regel, jeg ved er rigtig. Og det er, at vi skal alle sammen være koncentreret. Hvis ikke vi er koncentreret, så virker det her spil ikke. Det vil sige, at der er ingen, der snyder eller griner eller noget. Det er meget seriøst, okay? Jeg kender ikke ellers så meget til reglerne. Jeg har hørt noget, om man skal puste i glas, men Nikolaj, kan du forklare? Vi skal varme det først, glasset, og så puster vi altså midt i for at vise, at vi ligesom deltager i spillet. Så sætter vi det ind på midten og sætter en finger på det og spørger, om der er en ånd til stede. Og der er ikke så meget mere i det, udover at man ikke må vælge glasset, fordi så slipper man ånden fri. Så Okay. vi puster i det. Okay. Let's do it. Okay. Vi er sammen om det her, okay? Ja. Okay. Er der en ånd til stede? Er der en ånd til stede? Er der en ånd til stede? Ja. Okay, det der, det er creepy. Det er fucked up. Okay, så kan vi spørge den om noget. Hvor døde du? S. Ø. Nede ved søen. Søg. Det er ligesom din historie. Tror I, det er den? Passer det? I kan spørge. Hvordan døde du? Hvordan døde du? Hvordan døde du? Fuck. Det er det fucked up. Jeg kan slet ikke spise noget, så går. Det var også rigtig ulækkert. Det var klamt. Hvad gør vi, hvis der er en ånd på skolen? Jeg tror ikke, der er så meget, vi kan gøre. Jeg tror ikke, der er. Vi bliver nødt til at finde ud af det. Jeg synes, at vi skal gå over til det lille hus, hvor det siges, at hun døde, og så finder vi ud af det. Det kan jeg ikke. Ej, kom nu. Altså, der går allerede rygter på skolen. Tro mig, jeg ved det. Og der går rygter på skolen, at folk kan se og høre og alt muligt ulækkert. Og... Fint, så lad os finde ud af det. Lad os gå derover. I aften. Tør I ikke? Jo, selvfølgelig gør vi det, ikke? Godt så. Vi skulle da ikke bange for et skide ånd. Okay. Okay, Godt så. ses 11:30, okay? Lavsgang. Okay, klokken den er nu blevet 2 minutter over halv. Og Nikolaj, han er stadigvæk ikke kommet endnu. Hvor fanden bliver Nikolaj af? Sagde jeg ikke til ham, han skulle være her 12:30? Hvad nu, hvis en af lærerne kommer? Hvad nu, hvis de vågner, hvad vi er her? Vi skal ned og have film. Der kommer du Nu har endelig. jeg fundet ud af, hvad der er, der sker. Ja. Kom til tid, Nikolaj. Ja, undskyld. Jeg skal Men filme hvad nu, lidt. hvis lærerne kommer? Okay. Ikke mere snak, vi skal afsted. Kom. Ja, let's go. Okay, så er vi her. Det er fandme uhyggeligt. Det er også mega koldt. Så er der ikke, vi gør det her. Og mega mørkt. Okay. Pas på. Et skridt ad gangen. Jeg gør ikke det her. Jeg tør være med her, Marie. Julie, det Sabine, vi kan godt gå hjem. Nej, kom nu. Jeg tør ikke det her. Ej. Kom nu bare. Der er jo ikke noget. Sikkert. Hvis der er. Kunne I høre, er I bare en flok kyllinger, eller hvad? Ja. Ej, nu må du eddermame stoppe, mand. Vi er ikke nogen kyllinger. Jeg i hvert fald ikke. Hvorfor fanden? Tør du ikke at gå derud, mand? Det er ikke mig, der vågner op hver nat og har Marit. Og vi skal løbe ned til Nikolaj og det hele. Er det? Prøv den der, den skal du ikke bruge. Nej, så. Du skal ikke bruge den imod mig. Tøser på her. Nu slapper I fandme af. Nu går vi derind. Kom så. Okay. Nu gør vi det her. Okay. Okay.
noget. Nej. Så har vi bare kaldt hinanden op hele den her tid. Over ingenting. Det her mysterium, som vi har skulle løse i flere dage, som vi var sikre på, der var. Over ingenting. Det må jeg altså undskylde. Vi har været på skændes og alt muligt. Undskyld. Okay. Så er glad for det, Maria. Lad os Så gå går i vi seng. tilbage til. Lad os gå. I know I vowed to never do this again, but I guess it seems to be the only thing I'm good at. Halløj. Så er det så blevet dag på Øse igen, og vi sidder bare og hygger. Og vi er ret glade for, at vi gjorde det der i går, fordi at det var ret rart at få bekræftet, at det ikke var noget som helst. Så ja, nu er vi ved at gå klar til weekend, og Louisa, hun står og pakker. Og Julie og Nikolaj er stadig kærester. Så alt er normalt. Ja, alt er normalt. Enig. Jeg er virkelig glad for, at jeg har det bedste. I er også mine bedste venner. Hej. Hej. God weekend. God weekend. God weekend. Ja. Hej. Nå, jeg skal til at pakke noget mere, så vi ses folkens. Hej hej. Easy come, easy go, that's just how you live. Oh, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open, why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, you did. To give me all your love is all I ever ask. Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I'd jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby, but you won't do the same. No, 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 no. Black and blue. Beat me till I'm numb. Tell the devil I said, hey, when you get back to where you're from. Mad woman, that's just what you are. Yeah, you'll smile in my face, then rip the brakes out my car. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed
do the same.